Hej, det er mig fra Karl. Det er mig, der hedder Karl Madsen 50, og det er dem, der skal lave de tricks på trampolinen. I skal bare lukke røven. Hvad laver I? Nej. Skal du også lave en med os? Jeg skal mere op. Ja, I skal lige vide lige nu. Lige nu er det fucking koldt lige nu. må jeg godt hoppe op? Nej, luk røven. I skal bare lige nu. Okay, nu kommer der 2 drenge mere med op. To mærkelige drenge. Og de hedder Victor og Gustav, og de er begge to søgende. Hvad? Det her, det er Asger Emil. Ham der, den seje dreng. Kom helt tæt på. Vi skal lige filme ham. Så fed han er. Dag. Det er Mads Christian Madsen. Ham den grimme. Og det er Victor. Og det er Gustav. Og min bedste ven, det er nok Asger Emil.